Ja, jeg ved sgu ikke, hvad jeg har rodet mig ud i den her gang. Så før jeg drukner mig selv i dumsmarte reklamekoncepter, så lad mig få nogle ting på det rene. Nemlig, at jeg er 67 år gammel. At jeg har Parkinson, OCD og en i øjeblikket kontrolleret alkoholisme. Kort sagt, jeg burde med lidt held have et par hæderlige film i mig endnu. Alt det her er som antydet ment som en gammeldags kontaktannonce, hvor jeg uden at vide det mindste om sociale medier, søger en kvindelig kæreste skråstreg muse. Og på trods af alt klønk, vil jeg til hver en tid påstå, at jeg på en god dag i det rette selskab, endnu vil kunne udgøre en ganske munter partner. Henvendes på annoncen bedes rettet til bill.mrk.lars@gmail.com. Og tak for jeres uendelige tålmodighed.